Hej, Fink. Daniel lige skrev hej til mig. Okay, så er du jo sådan en slags held, er det ikke? Hej til alle mine fans. Også dig, not act just lit. Jeg smider sig en Team Vildbælle nu, brødre. Ja. Nå, så der er også bare en, der skrev nej. Hvorfor er det egentlig? Jeg ved ikke, at man kommer ind i sådan en lobby her, så begynder man at løbe rundt og hoppe. Jeg forstår det ikke helt. Jeg gør det også selv. Jeg står stille. Ja, du hoppede, løb og hoppede derhen. Okay. Pokémon. Oh shit! Oh shit, man. Jeg har ikke lært min Pokémon. Oh shit. Okay, hvordan er den Pokéball, den ser ud? Er den hvid eller rød i bunden? Du skal ikke bygge en Pokéball, det gør de alle sammen. Ja. Det er den fucking Snorlax, der sidder nede på den her måde der. Kan du ikke finde ud af det? Jo. Kan vi ikke? Du, er det ikke bare sådan to farver, du ved, til fødderne og lidt til ryggen og så maven? Jo, den har sådan en blålig... Jeg vil bare lave... det er i gang med det, sådan, du ved, jeg laver maven her. Det er bare formen der på her. Det giver egentlig ok mening, og så skal vi... Har han arme? Ja, han har sådan nogle små fede arme med sådan nogle bitte små klør ude for enden på. Okay, så han sidder ned her, altså det er fronten herovre, ikke? Ja, det er fødderne, du ved, der sådan stikker lidt frem, ikke? Jeg tror også, det handler om, Brian, det skal bare ligne lidt, og så skal det bare være cute factor. Ja, det gør du ret. Så laver jeg de her små fuser her. Men altså, vi kan jo ikke bygge det så stort, at vi kan sådan få den rigtige form. Nej, det tror jeg heller ikke er så vigtigt, faktisk. Jeg kunne bare bygge det bedre end det her. Det skal jeg da den første ikke nok. Der skal nok sidde nogen derude, du. Som kan bygge det meget bedre. Jo, det gør der altid. Lige godt, hvad du bygger. Jeg har aldrig lagt mærke til, at når man har Snorlaxen fremme på sin telefon længe nok, så står han sådan og knubber sig på maven. Jeg prøver lige at lave sådan lidt veksling i blokken her, fordi jeg tror, han er ikke sådan helt... det er bare sådan, han er sådan lidt død. Er det ikke sådan der-agtigt? Lidt blå, ikke? Og sådan lidt. Nej, han er blå hele vejen rundt. Det er kun på maven, han har den der cirkel... Nå. Hvor han... Vent lidt, jeg bliver nødt til lige at se et billede af ham. Snorlax, ja. Fuck. Ej, dude, så er det jo helt forkert, det jeg har lavet. Nej, du skal egentlig bare... Så pakker du ham bare ind i blot nu. Ja. Hvordan fanden laver vi den mund der? Han har bare sådan en lille streg i anden mund. Jeg skal lige have en navne her. Jeg skal ikke helt være sådan, som det her. Kan du se det? Det skal ikke... Ej, det har bygget hovedformen, din idiot. Jamen, det er sgu da hovedformen. Byg fucking hovedformen. Hvad snakker du om? Det er firkantet hovedform, det her. Jamen, han er så lille, at vi er nødt til at gøre ham firkantet. Fuck af med det her! Arbejder du på cute-faktoren dernede, så sker der. Nej, okay. Kan du ikke lige gøre nogle øjne klar også? Hvordan? Nej, lav fucking øje. Det rinder. Gør det, der er lort der. Altså, hvad? Gør nogle øjne klar? Hvorfor snakker du om din idiot? Så er det fucking gang, eller hvad? Kan du ikke lige gøre nogle øjne klar, så arbejder jeg på hovedet for ham? Hvad er det for noget at sige? Fucking idiot. Okay. Ej, okay. Det var helt fucked, det her. Ja, vi er fucked. Skynd os 30 sekunder, dude. Ej, du er fucking i arm der. Jamen, hvad fanden skal du være, jeg skal gøre? Okay, hvordan er det nu, man forbander mig? Fuck, jeg kan ikke lide banner. Nej, banner. Hvorfor banner han? Hvad er det, du har lavet med hovedet? Han har jo samme farve på maven som i hovedet i ansigtet. Jamen, jeg kan ikke. Ja. Ej, hvor er det. Fuck, hvor er det dumt, mand. Ej, det er så poop, det der. Og vi skulle have lavet sådan nogle sætter også op ved hovedet, som om man så. Det er lort. Jeg sad og prøvede at lave fucking banner, jeg kunne ikke finde ud af det. Jamen, det skulle du ikke begynde med, når der kun er 30 sekunder tilbage. Det er fandme en dårlig squirrel, det der. Hvad fanden er det? Det er en Gameboy, det her, tror jeg. Men der står en dreng bag. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Push. Oh fuck, jeg har glemt at stemme med dem alle sammen. Det er puk, det er. Ah, det er faktisk ok, fordi jeg tror, det er... Nå, okay. Ja, det er... Hvad fuck er det der? Hold her. Ej, hvor dårligt. Det er den rundeste bold, jeg nogensinde har set. Ja, det er vel okay, den her. Nej, det er fucking bare pixel. Det er okay i forhold til de andre. Okay. Slap af. Vi skulle bare have lavet Pokéballs, dude. Ja,
Nej, det gør de alt. Det var fint nok, vi var bare nogle fuckers, fordi at jeg havde bygget det i den der forkerte bagklæde. Det var slet ikke sagt noget. Nej, det var god nok, vi skulle bare pakke den ind, jo. Det er lort, det der. Du får gjort dine fucking øjne klar, sådan du har sat den på, så ikke... Jeg kan sgu ikke bare gøre øjne klar. Wow, Skrullex! Is that... jeg kan ikke nå at skrive det. Ej, hvor er den grim. Det er altså ikke særlig... Der er altså ikke nogen særlig gode nogen. Ah! Du! GG! Holy shit! What the fuck vinder vi den? Jeg vil så sige, Brian, til vores forsvar. Vi havde den mest originale idé. Altså, ja, jo, det var rigtig nok. Det var ikke den... det var den, der var bedst udført. Der var fucking mange dårlige med, jo. Altså, ja. Hvad skulle have vundet i stedet for vores? Tænk. Okay, vi bygger Mundo. Det er så fandme, man. Så fandme, man. Så fucking... Jeg vil sige, at vi skal bygge en tank nemt, og så bygge et eller andet, den har skyder og smadret. Ja. Ja, det her kommer til at være... Altså, det er fordi, jeg vil lave det med rails på det der, skal jeg lige prøve. Sådan så det ligner, han laver det. Nu viser jeg det lige der. Så det her, det er sådan siden på den, Brian. Ja, slæf. Kanon. Skide godt, det der. Det er jo... Jeg vil sige, det er godt. Jeg vil sige, det er det bedste, jeg nogensinde har set. Hvad? Jeg vil da sige, det er det bedste, jeg nogensinde har set. Det... Jeg har aldrig bygget en tank før. Skide godt, det er det, der. Det er faktisk The Virgin... The Virgin Voyage. Virgin Voyage, yes. Shreus. Så shreus med en flot kampvogn, du får lavet der. Det er jo... Oh, we are such losers. Such fucking losers. Der skal være et hul, så det er smadret, ikke? Ja, lige præcis. Og hvad skal han så skyde med bedrock, eller bare sådan obsidian her? Eller der skal måske bare være sådan et obsidian-blok her. Ja. Den er skudt, som ligger derhenne. Så er der ild omkring, eller sådan noget. Ja, lige præcis. Ja, det er super det her. Det er kraftedeme. Det er rigtig godt. Det er rigtig... Fuck, jeg skal have tag på. Det er som om, at den slet ikke har fået den der korrekte tank-form. Så. Men det er ikke bare fordi, du skal have løbet en tak op. Løbet sidder jo på det der turret fees i toppen af den. Er det ikke derfor? Jeg ved ikke. Jeg ved det heller ikke. Jeg vil sige, det er... Det kunne meget vel have været bedre, ja. Det er det, jeg vil. Så skal vi lige have fundet nogle tutelser. Der var noget flintens stil der. Så skal vi have... Den er ikke god, men det skal også sige, at det er nu, ikke? Det er lidt noget lort. Kan du godt mærke. Yep. Shitty. Ja, hvor du er, jeg synes sgu... Det er sgu ikke dumt. Det var sådan, vel vip. Okay. If this is the level... Okay. The tank tower. Hey, whoa, oh my god. Wow. Holy... Excellent. Ej, okay, der er nogen, der har samme idé der. Ja, men de er jo lidt smartere, de gjorde det der med, at de byggede noget større. Ja, den kan faktisk godt lide den. Ja, det er okay med det der bælte der, skulle gå. Ja, fuck! Det er lort.
Det er lort, men det ved jeg. Der er sådan en kult med næse eller et eller andet. Det er et hus på jul. Hvorfor har de sat lyserød? Nej, jeg vil faktisk ikke give den. Nej, jeg nåede ikke give den OK. Nej, okay, det her, det er også bare... Det er også bare lort. Og de, ja, det er ulemt med at bygge for stort. Ja. Den her... Åh, oh, ja, de har sat de der partikler der. Det skulle vi altså også gjort. Ja, det burde vi faktisk. Den er okay. Ja, den er okay. Den, ja, de har også gjort det, der siger til os. Den kan også godt få okay, den her. Den er, den er fandme grædt tanken, altså. Okay. Ja, ja. Giver den altså pyn. Nå, okay. Hvad fuck er det? Ja, det er altså super cool, det der. Det er fandme lort. Vi skulle bygge et akvarium, fordi det er også en fish tank, kunne vi have. Hvad er det her? Jeg ved jeg ikke. Det er i hvert fald grimt. Shit, det er en shitter. den her, den er så okay faktisk. Den er, faktisk okay. Okay, præcis samtidig som det lynede inden game, der kommer der bare et kæmpe lyn her. Holy shit. Okay, den mand der er kæmpe stor, eller også er den tank bare meget lille. Det bliver poop, fordi de har bygget sådan en mand i stedet for at bygge en tank. Ja. Yeah. That don't count, boys. That don't count. Det er at bygge et tankhus der. Fuck, mand, der er mange dårlige i dag. Der plejer sig det at være den er en god der. Ja. Ej. Og vi fik en anden plads. Nå, fik okay. En anden plads. Det er ok. Det er ok. Ja. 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 Ja, det er godt. Jeg har gjort den her vundet, fordi vi gav en ok. Ja, det tror jeg. Man skal kun have det dårligt med sig selv efter det skal. Ja, så ved vi det bare. Vi kun skal give super pup fremadrettet. Sådan det. I vandt den der. Ja, det synes jeg også. Hvis det var gået færdigt. Hvad er det for noget pis, jeg har på mit hoved? Hvad fanden? Hvad er det for noget? Du har et æbehoved. Monkey hat! Så godt ud. Mig, hvor fanden for mig? Collectibles, hat, animated hats, scarf guy, cyborg. Hold nu lige kæft, ikke? Ja. Hvad fanden sker der? Jamen det... What the fuck? Det er sådan en animated hat der. Jeg ved det ikke. Kan vi... Slut. Ja. Tak fordi du ville med, freak. Ja. Ja. Hej.